Ja, der er kommet til skuringen. Ja, Ja, det er Mogens Meyer, som ringer. ja. Ja, og jeg er leverandør af skuse. Og min specialitet, det er fuldemuse, madesag og modergrøse, som jeg kan sælge for 2,50. Hvad er det, du sælger? Hammisade, fudesude og læggegrød. Rulle? Fudesude, Rullestoler? F for fod, I for rude, A for sude og fudesude. Nej, jeg tror ikke, jeg vet ikke hvad du, jeg forstår ikke, hvad du tænker på. Og det er F for fod, A for rude, I for sude og fejlsude rude. Og de kan sælge for 75. Eller 2,50. Ja, nej, beklager, jeg kan ikke svare på det nu, ikke? Ja, er det for dyrt? For jeg har også, de kan sælges for 2,75. Og for det er bare skide, det er lurt for en til anden. Jeg siger ikke 2,5 der. 2,5, det er altså 2,5 for in English. Ja. Ja, for jeg har en fuldsude og en halvbrejse, som jeg sælger, som er 5,5 og 8,5, som var filsefine, der er som muligt Glistrup, og det er bare ski for helvede. Ja, du får snakke med huset og drive butikken, ja. Ja, ja, tak skal du, Det er godt. Ja, tak skal du, Susse. Tak skal du, Susse. Ha det. Ja. Thank you.